tror jeg startede. Men i hvert fald, hallo alle sammen. Eller halløj, eller hvad man skal sige. Mig og Tobias, vi er inde på en Hypixel server. Vi spiller Sky Clash, men så vil vi på støt vi. Du ikke klikke et link til på den her. Ham her, han får hele tiden op. Jeg kan selvfølgelig klare det smooth, uden at dø lige her. Altså for at se, man skal bare gøre det baglæns. Altså meget nemt. Det skin han har ikke op. Men det skal i hvert fald. Der er jeg fundet. Nå, nu skal vi bare videre. Vi starter bare. Mathias, du løber derop, og så ser vi, om jeg kan komme derop. Hurtigt nok. Okay, bare bliv derop. Når du er derop, så sig til, okay? Jeg er op nu. Okay, jeg kommer nu. Lad os se, hvordan han klarer sig. Ja. Fuck! Okay, bare gør det igen. Ja. Det går da pragtfuldt. Oh my fucking god. Kan I se, hvad jeg fucking mener? Det er jo absurd, det der. Skal vi ikke finde en server, hvor det kunne også slet ikke lækker? Nej, du lægger ikke. Stop. Ja, undskyldningerne. Godt, og så lige den sidste. Og så den aller sidste. Jeg går altså bare videre. Ej, jeg kommer nu. Ej, nej. Jeg kan gå hele vejen tilbage. Kom nu, mand. Sådan, Johan. Jeg hedder ikke Johan. Okay, checkpoint 1. Efter 10 minutter. Ja, det er fedt. Jeg har failet den her endnu. Så den har jeg prøvet for mange gange til at kunne lige nu. Ja, du har så også prøvet den anden gang for mange gange. Okay. 2 gange måske. Shit. Ja. Oj. Ej. Kommer du? Jeg løber ikke. Ej. Fejlede du lige? Igen. Jeg fejlede i starten. Jeg fejlede ikke. Jeg trykker bare parkour checkpoint og så enter. Ja, det har jeg fortalt dig sgu. Ja, fordi jeg fucking glemte det ikke, og det er jo ikke også alle sammen, der spiller Minecraft hele tiden. Jeg spiller heller aldrig. Så du skal sætte mig. Ja. Døde du lige igen? Nej. Ups. Nej. Nej. Og det er starten hele tiden. Jeg er fucking skuffet. Det er sgu ikke for sjov. Oh my god! Der sker noget. Det minder mig om en, der hedder Jørgen, mand. Jeg havde ikke Jørgen. Så fælder jeg den selv i starten, hvor jeg lort. Jeg har kigget på dig for længe, så blev jeg lige lort. Ups. Jeg var lige nået forbi det der pik der, så... Ej. Er du død igen? Nej. Jeg har aldrig mødt nogen, der er død så mange gange. Altså, jeg tager den tilbage, det er 10 gange nemmere, mand. Ej. Jeg kender dem. Dårlig, mand. Okay, nu kan du godt. Du er fucking god. Kom så. Bum, okay. Den først. Jeg vil lige fortælle noget, ikke også? Ja. Jeg kan ikke. Du er fucking grim. Kom så videre. Den er. Jeg har ikke engang prøvet noget helst checkpoint 2 endnu. Hvad så? Skal jeg lige gøre det baglæns, eller hvad? Jeg har ikke prøvet checkpoint 2 endnu. Ved du hvad? Jeg er fucking ligeglad. Jeg går bare det hele igennem nu. Ups. Altså, den her parkour, det er nok den nemmeste, jeg nogensinde har prøvet. Med den der vi spillede Sky Clash. Hvad? Da vi var i gang med lobby Sky Clash. Ja. Ej, hvor det nemt, altså. Bum. Så er check 2. På en 2 nu? Nu er jeg check på en 3. Ej, stop nu. Jeg er forbi pikken. Er du? Ja. Congrats. Nu mangler du bare lige de andre. Og så er du færdig. Jeg skal igennem pikken igen. Kan du ikke vente? Jeg er fucking skuffet. Dø helt, og så kan vi mødes. Jeg har klaret den nu. Så ikke dø helt igen. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er heroppe igen, hvis jeg får en næste.
komme forbi starten nu. Yay! Tobias! Hvor er du henne? Hvor er du henne? Lige hoppet forbi pikken. Okay, så når du hopper ud på den første af de der klinger, der holder ude. Den første, man skal hoppe på ude af grotten. Er du på den? Jeg måske ikke komme forbi den. Giv mig lige 6 sekunder, jeg må skrive til mig på Skype. Det er Patrick. Ej. Fuck sake. Hvad betyder... Ej. Okay. Åbne dem, eller? Okay. Jeg er forbi, jeg er hen til at græde. What? Okay, jeg kommer lige hen til dig. Bare bliv der, det tager kun lige 2 minutter. Hvis jeg er heldig. Yay! Fælder nu ud her. Hvor er du henne? På en 2. Nice. Det er jeg også næsten. Nej, det er jeg ikke. Jeg er på pikkene nu. Nu er jeg væk fra pikkene. Nu er jeg over bare... Nej! Hey! Jeg ved ikke, hvor jeg er. Og jeg tabte igen. Seriøst, Tobias, nu har jeg fået dine no-skill. Nej, det har jeg ikke. Nu klarer jeg den. Jeg ikke gør nar af mig. Sorry. Det er bare lidt svært at være. På en 3! Okay, vent der, man. Jeg er nervøs nu. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er på en 2 nu. Jeg Snart færdig med på en 3. Jeg hader mit liv. Seriøst, jeg glemte at hoppe, så jeg råber ned. Fuck. Oh shit. Jeg er stadigvæk tjek på en 3. Okay, bare prøv så du kommer videre, så skal jeg nok se, om jeg kan nå at fange dig. Godt du kan, for jeg fejler nok hele tiden med tjek på en 3. Det er fucking svært at hoppe her. Det gør jeg jo. Fucking små steder, der er. Der er fucking små. Lige her. Det er helt, jeg fejler hele tiden der. Det er umiddelbart lige der, jeg fejler. Altså, efter 2'eren, der er der altså ikke noget, man kan fejle. Det skal du nok ikke sige til mig. Jo. Jeg fejler alt, hvad jeg gør. Ja. Jeg bliver født, det fejler du også lidt. Nej! Hey. Det var faktisk ikke min fejl. Det var min mor og far. Yeah. Jeg ender forbi den. Der var jeg fejlet. Hvor er du henne? Oh shit. Jeg vil nå til inden først. Hvis jeg ikke... Nej! Okay, nu tager jeg det her fucking seriøst. Jeg speedrunner bare de der ting. Det gør jeg også. Men jeg sidder på min fod, det gør fucking ondt. Oh my god. Jeg sidder ikke på min fod, fordi at, jeg er normal. Eller noget. Det er så dejligt at sidde på min fod. Okay. Der var en af mine... Der var nogle af mine venner i går. Ja. Vi havde lavet sådan et rimestykke i dag oppe i skolen. Gay-stykke? Rimestykke. Sådan et om nyheder. Vi bare rimede det. Og lavede det lidt om. Just! Nu check på en 2, mand. Easy. Nu ruller det bare derud. Oh, fuck. Nu ruller det derud af. Hvor er det henne? Der. På en 3, det er fucking tilsætning. Hvor er du henne? Hej Mathias. Jeg kommer! Jeg klarer den først! Ej, okay, det er jo fucking nemt, det der. Jeg kan ikke komme forbi nogen stederne. Jeg synes, det er fucking nemt. Easy. Det er lige her, det er fucking svært for mig. Easy. Så lige der var. Ja, jeg fejler normalt. Bum! Så lige der. Ja, jeg klarer den. Vil du ind det først? Det får du bare ikke lov til. Nej. Jeg klarer den på 7 minutter. Hvor skal den? Nej, jeg klarer den på 7 minutter og 58 sekunder. Jeg klarer den på 3 minutter. Og min rekord, det er 1 minut og 22 sekunder. Jeg tror bare, jeg vil prøve at se, om jeg kan slå den. Ved du hvad, jeg prøver at finde et nyt skin til mig, fordi det her, det er kraftigt med lort. Okay. Det kan godt være, det ser godt ud, men nej. Nej, det gør det faktisk ikke. Det er godt nok, det passer til mit navn. Jeg tror også, jeg vil skifte mit navn lige om lidt. Og så kan jeg bare ikke spille Minecraft et par dage, men det er fint. Jo, jeg kan godt spille Minecraft. Lad mig se en gang.
elsker at spille Minecraft. Det er bare nede, at jeg ikke har et edit-program. Eller til min video. Så. Hvis I har sådan et, så må jeg godt lige lægge det ned i kommentarerne. Send et link til den side, han kan få det. Ja. Det vil være great as fuck. Ja, det er dejligt. Mine venner i går, de havde lavet det der rimstykke. De havde et rimstykke om en pige, der havde været i en kasse. En kasse? Og den eneste grund til, at hun blev sat ud, det var fordi, hun skulle have en sextur og det. Selvfølgelig vælger I små drenge det. Er det rigtigt? Hvad? Det kan godt være, at Niels kommer. Niels kommer? Jeg skulle lige så lavede de et rim i går, hvor de sagde, skal vi lege fangerleg? Hvis jeg fanger dig, så boller jeg dig. Ej, hvor er det ulækkert, mand. Hvor kan jeg se min tid? Jeg skal finde et ordentligt skin. Jeg gider ikke til at lave et nyt. Du har heller ikke lavet det, du har på lige nu. Hvem siger det? Det har du ikke. Hvordan ved du det? Fordi det har du ikke hjernen til. Den passer til mig. Rekreere det der skin. Hvis du kan det ikke også, så giver jeg dig 10.000 kroner, mand. Så har du fandme kunstjern. Det er lidt tøset, men nej, det er faktisk ikke. Jeg har fundet et perfekt skin, der passer til mig. Er det lort på hovedet, eller hvad? Nej. Nå, det går ellers så passe meget. Altså, nu taler jeg ikke om Minecraft. Nej. Ja, vi ses. Det var en meget kort video, men husk at droppe et like og subscribe. Peace.